Jeg hedder Christian Mørk. Har du nogensinde tænkt på, hvad der måtte ville ske, hvis du en dag vågnede op, og i stedet for at vågne op i din egen seng, så vågnede du på et skib i Romsø med nogle mennesker, der ikke ville dig det særlig godt. Det har jeg skrevet en bog om. Den hedder Skyggernes Hav, og den lyder sådan her. Havmågerne forsøger at vække manden, som rejser ned ad dødens flod. Jacob, skriger de. Jacob, Jacob. Og langsomt giver fangen slip på de fjerne dybder, som har beskyttet ham imod enhver slags fornemmelse, mens han svæver opad igen. Det føles nu som om, han ligger nedenunder puder, der er fyldt med sand. På erindringens hav sejler han forbi minder om sin far, dengang Abraham forærede sin søn en ny overfrakke. Og forbi den eftermiddag, hvor han mødte Laura for første gang i en tøjbutik. Hun stod og tog sig i håret, som om hun havde fået udleveret en paryk. Og derover flimrer erindringen om Manny, som griner, mens han kaster en basketball hen til Jacob. Den gummiagtige driblelyd giver ekko i hovedet på ham. Det fornemmes rytmisk og fjernt. Jacobs fortid flakser rundt i hans sind som vindblæste spillekort. Men alle minderne bliver snart utydelige igen, for havmågerne fortsætter deres endeløse messen. Jacob, Jacob! Han er taknemmelig for deres hjælp, for han havde faktisk et øjeblik glemt sit eget navn. Jeg hedder Jacob, forsøger han at mumle højt til sig selv, men kan ikke få ordene ud. Den sløve, medicinagtige fornemmelse i hans hoved vil ikke helt give slip endnu. Så let undslipper ingen dødelig Morfeus kongerige. Jacob er for første gang bevidst om sit åndedræt. Han inhalerer dieselos og havgus, og spillekortene bliver forvandlet til støv. Fangen er vågnet.